Det er god musik, hva'? Vi bytte. Nej, hvor er du dygtig, Madeline. Kan du lige spille noget musik? Hov. Så er det slut. Nej, det skulle vist ikke så. Skal du spille lidt musik? Olivia, Madeline må godt. Madeline må gerne. Jeg skal lige have en pause nemlig. Så kan Madeline overtage for mig. Olivia, kan du give den ene til Madeline? Ja, det var godt, Olivia. Hvor er du dygtig. Nu kan Madeline da også spille musik. Ja. Hov. Nej. Nå, tak. Men hvad med Madeline? Skulle hun ikke have lov til? Nej. Jo. Hov.